Hej, jeg er Celine, og først vil jeg lige sige noget. Fordi jeg gør sådan her, det er ikke før vi har ikke snobbet eller noget som helst. Men det er bare sådan en rigtig træls vane, og jeg skal nok stoppe med det næsten nu. Men nu vil jeg videre til mine nightlife-produkter. Altså ligesom, så har jeg sådan en hvid her, den er faktisk rigtig flot, og I ved vel, hvordan hvid ser ud. Så har jeg også altid en backup, hvis nu jeg er løbet til at få hvid. Og så har jeg sådan en blågrøn ting. Og den er helt vildt flot. Den er så sød. Jeg ved ikke, om I sådan helt kan se, hvor sød den egentlig er. Men det er bare sådan, ja. Og så har jeg sådan en sort og en hvid her. Det er til at male med, og det er jeg selvfølgelig god til, fordi jeg kommer fra et andet land. Så det er selvfølgelig altid god til. Og så er den sort, den er også sådan tynd en. Og så, ja, nu vil jeg, og så har jeg sådan lidt forskellige glimmer, noget lidt ligesom den her. Den er også rigtig god, og så, ja. Så sådan en lille en her fra, den var godt nok med i den fik jeg også bare lige sådan, den var med, ja, den fik jeg bare, så den er faktisk rigtig god, men den ser lyserød ud, men den bliver sådan mere rød i det, og så, ja, sådan er det bare. Og den her, den er simpelthen så fed, og den kan jeg bare godt lide. Så har jeg altid sådan en rigtig tyk lak her, som I kan se, så er der ikke så meget tilbage. Så jeg har også altid en makeup. Og så bruger jeg min Matas neglelakfjerner. Den kender I vel alle sammen. Det er faktisk en lille en. Så har jeg sådan en sød parfume her. Life Sprit, og den er så god. Den dufter helt vildt godt. Så er der sådan en anden her, det ligner lidt sådan en taske med det her. Og den er også rigtig god. Den hedder UDV Paris. Og PL, nej det kan jeg ikke læse lige nu. Og så har jeg min Garnier Freshic. Den er så godt nok gået i stykker. Men det er mit skum, som I kan se så. Ej, der kommer ikke så meget ud af. Prøv lige vent. Så du kan se, den er ikke så god mere lige nu. Ja, videre til den næste. Så er der min læbepomade Labello. Den altså lige nu har jeg ikke min mentolatum, så jeg bruger den her. Og den er bare ganske almindelig hvid, som I kan se. Og den er bare så god. Så har jeg sådan en læbepomade her. Den er bare vildt sød. Og den skinner, og I kan se, så den er formet til et slæve, den kan være her på. Og så skinner den sådan helt. Den er rigtig god. Det vil jeg sige, I skulle have. Og så er der min Wash Scrub Polyswiss hårlak, og den er så god, at alle burde få den. Du har også fået den i lille, hvis det er sådan en, du gerne vil have. Så er der sådan en lille ting her, som er sådan noget læbepomade, og det bruger jeg sådan nogle gange, men jeg er mere til den her. Fordi at den er bare sådan rigtig fed. Altså jeg bruger den bare sådan tit. Men og så altså ja, så tager jeg sådan en gul, hvor alle kender banana gul. Så den bruger jeg ikke så tit. Men ja. Så har jeg sådan set ikke sådan lige noget, altså jeg har ikke sådan rigtig lige noget sådan andet backups, altså noget der tilbage. Og så er der den her, den køber jeg altid. Altså sådan en har jeg altid til at stå på min værelse. Hvis den så er væk, eller går i stykker, eller sådan noget, så køber jeg altid en ny. Det er i Buddha, fordi jeg tror, jeg er buddhist. Så den har jeg altid. Og så
rød. Jeg kan godt lide den røde. Sådan lidt, den bruger jeg ikke så tit. Det er mere de her to glimmer nogle, som jeg har. Dem her. De er rigtig flot sammen også. Og så har jeg også nogle gange sådan, jeg vil tage den her og bruge enten hvid mønster på, eller det her. Og det går faktisk meget nemt. Det er bare nu kan jeg ikke lige tage den lyserød på, det tager for lang tid. Så det er bare lige sådan op og lave sådan en mønsterting sådan her, ikke også? Det kan jeg ikke lige gøre ordentligt, men nu kan jeg se det sådan tættere på. Jeg gjorde det ikke sådan helt ordentligt længere. Og men ja. Jeg har mange flere nejlike, men jeg gider ikke til at forklare alting. Altså, men nu skal jeg lige finde den sidste ting, jeg har. Og her var sådan en hvid mere. Den var mere sådan gylden perlemorfed. Det er også en backup. Og så har jeg sådan en nejlike fjerner her. Det er sådan en smart en, hvor det er sådan en lille bitte, så skiller du den af. Så er der sådan en lille bitte en her. Den bruger du, og så kører du hen, og så er nejliken væk. Og se, så er det alt sammen væk. Det er sådan en fin lille vådserviet, eller hvad man kan sige. Og så til min negle, der bruger jeg også min lille bitte neglefil. Den elsker jeg, og den bruger jeg bare så tit. Den kan jeg bruge til alt. Og så er der min mascara. Luminella. Det er sådan en fin lille, den er faktisk flot, den kassen, og den er bare gennemsigtig og sådan sort, og den er rigtig, rigtig god. Men den er nok ikke lige den bedste. Altså, du kan få flere fra Matas, når der er meget bedre. Dem har jeg også, men min mor sagde, stop med det, og nu kan jeg ikke få den lige nu, så skal jeg selv købe. Og så er der ikke mere end den der kasse, så den her, den elsker jeg. Der står også I love Lasting Finish. Det er Rimmel, og det er en 28. Det står hernede i bunden. I kan nok ikke se det, men det står hernede i bunden. Og den her, det er det kan jeg ikke se. Og så har jeg sådan en slags blomst her, som, ja okay, den er så ikke lige så pæn den her, fordi men den elsker jeg. Og den er så sød. Så sød. For jeg elsker den. Den dufter så godt. Og jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men den er så sød. Den minder lidt om en orkidé, så det er sådan lidt alt det, I bare skal spørge om. De her to, den her sorte en, den har også nummer 28. Sammen med den hvide, tror jeg faktisk også har nummer 28. Den er 31. Og så har jeg min iPhone. Altså, det er sådan lidt mærkeligt. Altså, nu er det så ikke lige. Altså, den her, ikke også? Det er så godt nok en venindeskov, jeg har lånt. Men det tager jeg lige af så. Men det er min iPhone 4. Så det er ikke så spændende mere. Så. Og så er sådan en lille dims her på knappen. Og så vil jeg gerne have sådan et tesso hertil. Altså det der, vi kender, som man kan få den i andre farver og fede farver. Så det vil jeg så bagpå. Og det har jeg altid gerne vil. Så det er rigtig fedt nok. Og så er jeg også okay, så kender jeg så sådan kommer lidt af det her, men det bruger jeg bare ikke så tit. Så og jeg håber vi ses næste gang. Hej.